I forhold til venstrebacken, så har du tre dygtige i truppen. Hvordan ser du sådan den konkurrence, der er der? Ja, det er klart, at lige nu er Risa sluttet som nummer et, og starter også som nummer et, og så må Julesgaard og presse, og så må vi se, hvor Silva ender med at stå, når sæsonen falder på i gang. Risa, du misser 2015 er forbi. Sådan udefra set, så har det vel så har det været et stort år for dig, med masser af store ting, der er sket. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad 2015 sådan har betydet for dig? Jamen, først og fremmest så har min familie det godt som allervigtigst. Men selvfølgelig uden tvivl, så har det været mit bedste fodboldår nogensinde. Ja, at få debut på det danske landshold, det siger vel sig selv. Og også mit rigtig store gennembrud i Brøndby. Det havde jeg ikke turde drømme om, at vi kom så tidligt. Men det er dejligt, og nu ser jeg frem til en dejlig opstart med drengene. Kniber du dig selv nogle gange lidt i armen over, at du gik fra, at du spillede ikke lige i starten af foråret, til at være suveræn for Brøndby og få debut på landsholdet, blive fast mand på landsholdet, altså så meget der er sket, få ny kontrakt også? Ja, men det går stærkt nogle gange i fodbold. Det er derfor, det hele tiden handler om at være på, og ikke lade sig slå, hvis man lige får et tilbagefald. For mit vedkommende, så arbejder jeg altid hårdt lige meget ved, og det vil jeg stadig gøre fremadrettet, for jeg har slet ikke noget nok endnu. Man kan sige, at det kun er starten på en forhåbentlig rigtig lang karriere. 2015, hvis du skal sådan sætte nogle ord på det, du starter med at være i startopstillingen i Brøndby, glider så ud og er så på leje i Randers, hvor du også får lidt spilletid i starten, men så ikke rigtig får noget til sidst. Altså, hvor frustrerende har det været for dig 2015? Jamen, det er svært, når man to gange har været med fra start og spillet hver gang, og så ryger holdet på en eller anden måde. Især når man får at vide, at man gør det godt, og det er egentlig... Og de ting, man gør, de egentlig er fine og så videre, men det er træneren, der tager beslutningerne, så det er da ikke så meget at gøre noget ved, kan man sige. Ja, min chance skal nok komme, og jeg er sikker på, at jeg har masser af gear endnu. Motiverer så noget dig, altså når du bliver fravalgt, motiverer det dig så til at arbejde endnu hårdere? Altså, lige når det sker, så rammer det nok mest en, hvad man har gjort forkert og sådan noget, men det er jo klart, der er ikke nogen, der gider lægge sig ned. Jeg er en tur og store ambitioner, så det hjælper ikke at lægge det her med grad. Så jeg må bare knakke på, og så må vente og se, hvad der sker. Hvordan ser du sådan på konkurrencen, og det, at du jo helt sikkert skal holde dig skarp for at holde din plads? Jo, altså, hvis jeg ikke holder mig skarp, så ved man også godt, at der er en anden, der står klar. Nu er det bare to. Vi er tre rigtig dygtige venstreback med hver vores kompetencer. Så selvfølgelig så skal jeg holde mig skarp, ellers så er det en tur på bænk igen, og det vil jeg ikke prøve. Så vi er tre rigtig dygtige backs. Det at I er tre, altså, og klubben ligesom ligger op til, at I nok ikke er tre, når transfervinduet slutter. Hvad gør du der sådan af tanker om det? Ikke rigtig noget. Jeg har kontrakt til 2018, som jeg forholder mig til, men jeg ved godt, at der også er interesse og konkrete henvendelser, så må vi se, om Brøndby vil give slip på mig. Jeg har, som jeg har sagt før, så er jeg utrolig glad for at være i Danmarks bedste klub. For mit vedkommende, det er ikke sikkert overhovedet. Jeg håber selvfølgelig, der sker noget med en af de to andre, jo, fordi det er jo at være tre venstreback, så ja, så må egentlig også være kant træning eller andet, det ved jeg ikke, men det er jo svært at sige. Også med reserveholdet, altså, ja. Der kommer nok til at ske et eller andet forhåbentlig, eller så det er i hvert fald langt halvt år for en af os. Tre dygtige venstrebacks, det er jo nok i hvert fald en for meget. Hvis det er dig, der ligesom trækker det korte strå, så har du jo egentlig ikke så mange muligheder ud over Randers og måske Norge og Sverige. Hvordan ser du på det? Ja, Norge og Sverige, det er sådan lidt... Jeg ved ikke helt, altså der er sæsonen begyndt 1. april, og så er der 2 måneder til transfervinduet åbner igen, og så kan man jo finde en klub der, hvis det var jo. Så det er sådan lidt... det må vi tage noget. Hvis der kommer et godt tilbud selvfølgelig, som jeg ikke kan sige nej til, så må man springe ud i det, men lige nu er jeg i Brøndby, og så må vi se, om det her er. Kunne du forestille dig også at være i Brøndby, hvis I er tre venstrebacks efter vinduet lukker? Ja, altså det... Mine planer, det er sommer. Der kommer til at ske noget med mig, hvis der sker noget, højst sandsynligt, så vi må se. Altså, jeg håber på, at der sker noget med en af de andre to, så vi ikke står tre venstrebacks. Det er der nok ingen af os, der vil have. Så ja, for så alt sammen skyld, så håber jeg, at der er en, der får muligheden et andet sted.
Jeg har talt med Troels om at både få nogen ind og få nogen ud, og det gør jeg hver eneste transfervindue. Så det, jeg forholder mig til, det er dem, som der er her. Og der står her, og det er dem, jeg bruger al min energi på. Så er der heldigvis forskellige arbejdsopgaver, så Troels og nogle scouts bruger tid på det. Ikke kun på det her transfervindue, men også på det næste. Kunne du forestille dig, at nu kunne være det rigtige tidspunkt at tage skridtet til udlandet? Ja, man ved aldrig, hvad det rigtige step er, før man har taget det. Så der skal man være påpasselig. Men jeg føler, at jeg er klar. Nu har jeg spillet en del landskampe og ved, hvad det kræver at være med på et højeste niveau. Men jeg kan også godt se, at der er rigtig stort potentiale i holdet, så det er en win-win for mig. Det her med at blive fastmand på landsholdet, det har vel også gjort, at interessen for dig ligesom er steget meget, kunne jeg forestille mig? Jo, det hører vel med. Når man spiller et par gode landskampe, så hører det vel med, at der kommer noget interesse og henvendelser. Det er der også i det her tilfælde, men jeg har benene solidt plantet på jorden og bare klar til at give den gas, og forhåbentlig bliver 2016 endnu bedre år end 2015. Hvad er dit mål for den her halv sæson? Jamen det er jo bare at holde mig i gang og gøre det jeg er god til. Så jeg heldig får nogle indhop og måske som kant. Altså der er jo ikke så mange kanter på holdet jo. Så nu er set, at transfervinduet lukker, der er nok nogle spillere, der ikke er her, og måske nogle nytilkomne, så det er svært at svare på lige nu, vil jeg sige. Kunne du forestille dig, en af dem i stedet for måske skal op og prøve sig på kanten? Jeg synes, alle tre er mest naturlige på bakken, men man skal passe på med at afvise noget i fodboldens verden, og det er der også ting, vi har både praktiseret før de sidste 2,5 år, både med Silva og Riese foran hinanden, enten i slutningen af kampen. Det har sjældent været fra start, men det er ting, vi har alle ting i spil. Hvor meget koster du? 55 millioner. Er det nok? Nej, det ved jeg ikke. Det må du spørge Truls Bæk om.